Der er nogen, der skriver, at det er klamt. Ja, det er klamt, det I har gang i. Det kunne være mor og søn. Det er nok det vi hører oftest. Ja. Da jeg swipede til højre på Kasper, der var det selvfølgelig udseendet, der kom først og fremmest. Jeg satte den fra 18 og så op til 99+. Så jeg skulle lige se, hvad den kunne. Men så dukkede Tine op, og så tænkte jeg, hvorfor ikke? I starten var det jo bare seksuelt. Der var det bare for sjov. Oh, det er godt nok lidt besværligt. Og så udviklede det sig med tiden. Den er meget bredere, end jeg lige troede. Hold da op. Så fandt vi ud af, om vi synes egentlig hinanden var meget søde, og så kunne vi ikke rigtig undvære hinanden. Der er bare forskel på den her alder. Jamen, det er tabuiseret, så derfor tror jeg, jamen, der skal være nogen, der står frem, og jeg er ikke bange for at stå frem med det, at vise folk, at det kan være helt normalt. Tine, hun er min store kærlighed, og det håber jeg også, hun føler det samme omkring mig. Jeg synes, det er for nemt bare at skrive på nettet negative kommentarer til andre, uden egentlig at kende dem. Og der er rigtig mange holdninger, hvor det sådan er meget nedladende, og folk ikke prøver at have en forståelse for det, hvor de ligesom har dannet en mening, uden egentlig at vide, hvem vi er. Jeg kan forstå, hvorfor der er nogen, der tænker, hold da op, det er en stor aldersforskel, men jeg forstår ikke, hvorfor det er sådan en stor ting. Og ja. Vi synes egentlig, at man skal gøre det, man har lyst til, frem for at følge normen.